Hej, jeg hedder Mathias, og du ser den her video, fordi du har lavet en søgning på, hvordan du deler din skærm, når du bruger Skype. Og det vil jeg vise dig. Jeg bruger nemlig Skype hver evig eneste dag til at bygge og opbygge forretning. Jeg har været vant til at køre land og rige rundt, til det ene møde, til det andet møde, ja, fra den ene lufthavn til den anden lufthavn. Men al den her videoteknologi, som Google Hangout, som Skype, har gjort de her ting meget nemmere. Og jeg vil i den her video vise dig, hvordan det er, at du deler din skærm på Skype. Du ringer selvfølgelig op ligesom normalt til personen, du gerne vil i kontakt med. Når Skype-samtalen går i gang, får du funktionerne i bunden her frem. Du trykker på plusset, derefter del skærm. Vælger om du skal dele hele skærmen eller dele et vindue. Vælg altid hele skærmen, det er i hvert fald min erfaring. Og så derefter trykker du bare start. Så kommer boksen her frem, og det viser nu, at din skærm bliver delt. Alt hvad der foregår på dit skrivebord nu, kan vedkommende du snakker med nu se. For eksempel har du din browser åben. Her er jeg inde på dupli.com, og her er et ekstra lille Skype-tip til jer. For bruger I meget Skype til at ringe til mobiltelefoner, så kan Dupli faktisk give jer 22% i cashback på det. Så det bliver altså 22% billigere. Hvis I bliver her på min YouTube-channel, så kan jeg vise jer meget mere om det. Ellers så går du bare tilbage til Skype, når du ønsker at stoppe skærmdelingen. Trykker på plusset, derefter stop skærmdelen, og vinduet her i hjørnet forsvinder. Jeg håber min video var til hjælp. Du fandt det svar du søgte. Husk at klikke på linket herunder. Husk at subscribe, så jeg kan hjælpe dig med mange flere af mine videotutorials.